Jeg ved, hvad Gromand han laver om lørdagen, så skal I bare lige se her, lige et øjeblik. Så er det selvfølgelig regnvejr. Men, sådan lige. Vi må håbe, det bliver bedre i løbet af dagen. Vi er oppe ved Stavning Fiskesø. Jeg skal have en tur og ringkøbe. Forventer tilbage, kommer som om 6-7 timer. Nå, der er vist ved at være samling på dropperne igen efter de første, så er det så 10 km, godt og vel. Skål. Det er så det kro, man har fået sin lørdag til at gå med den her lørdag i hvert fald. Og så pis regner det, og det har tordnet. Men jeg tror ikke, der er nogen, der har givet op endnu. Ankommet til Bork. Oh. Men der er mange måder at tilbringe lørdag på. Det her er en af dem. Det er skide hyggeligt. Og det er heldigvis holdt tørvejr indtil videre.